Ja, jamen hej Jesper. Det her er min aflevering af Euclid the Game. Vi starter som sædvanligt på level 1, og vi skal lave en ligesidet trekant. For at lave sådan en, vil vi starte med at sætte 2 cirkler. Den ene går fra A til punkt B, den anden går fra B til A. Og så tager vi et sted, hvor de krydser hinanden, de cirkler her ovenover, og så insert. Og så har vi punkt C. Her vil vi simpelthen sætte segment fra A til C, fra C til B. Og så er vi så heldige at sidde med en ligesidet trekant. Så det er jo rart, og så kan vi gå videre til level 2. Yes, det tager lidt tid det her. Okay. Og på level 2, der skal vi have lavet, eller fundet midten mellem A og B. Og det gør vi ved at lave en trekant. Først fra A til B, så fra B til A. Så tager vi sådan en her segment og kører den hele vejen gennem den her diamantform fra C til D. Så har vi 2 linjer, der krydser hinanden herinde. En vandret og en lodret. Der ser vi simpelthen, at vi gerne vil finde punkter. Så vi trykker på de 2. Finder punktet lige imellem det hele. Og det er sjovt nok det samme punkt, som vi skulle finde mellem A og B. Så det er jo rart, for så kan vi endnu en gang gå videre til level 3. Yes, der skal vi finde den her linje, der halverer den vinkel, vi har her til at starte med. Det gør vi endnu en gang at tage en lille trekant her. Og så sætter vi en egentlig, hvor vi lige har lyst til her på linjen. Det kunne bare både være på nederste eller på den øverste. Så det er jo egentlig bare op til, hvad man har lyst til. Så tager vi insert og sætter den der, hvor at cirklen og den nederste linje krydser hinanden. Og det gider den ikke det endnu. Så det gør vi endnu en gang. Fantastisk. Så tager vi et midpoint mellem B og C. Så får vi punkt D, hvor vi skal køre den her linje igennem. Og tada! Vi har simpelthen halveret vinklen hernede. Og vi får lov til at gå videre til level 4, som også skal have et øjeblik. Det er jo fantastisk. Her skal vi bare have en lodret linje på den vandrette. Hvilket nogle gange kan være nemmere sagt end gjort. Vi tager endnu en gang en cirkel, sætter den et sted her på linjen, lige hvor vi har lyst til. Vi sætter den der, tager insert. Vi skal nemlig også have et C for at kunne løse det her. Vi sætter den der, hvor cirklen og linjen krydser hinanden. Og så tager vi trekanten her, og ser fra B til C. Og så får vi punkt D, der sjovt nok er lige over punkt A. Håber vi. Så er det jo gjort. Og så har vi igen fået lov til at komme videre til et nyt level. Det er jo fantastisk. Ja. Det tager sin tid engang imellem, og det må man jo have tålmodighed med. Vi skal endnu en gang skabe en lodret linje på en vandret. Det vil jeg gøre ved at starte med den her cirkel. Så tager vi insert herover, hvor at linjen og cirklen krydser hinanden. Vi tager en midpoint mellem C og A. Og det er forhåbentlig endnu en gang lige under B.
Og det var det der også. Så vi kan gå videre til level C. Nej, 6. Hold da op. Så har man siddet for lang tid med det her. Men ja, vi skal have lavet en parallel linje over for den linje, der allerede er blevet lavet for os hernede. Så vi tager sådan en her, trykker på A, trykker på A's linje, og så får vi en lodret linje, der simpelthen krydser på den vandrette, vi allerede har. For at skabe en parallel linje over for den, trykker vi på B, og på den linje, vi lige har skabt. Og så er endnu et level simpelthen overstået. Det er jo dejligt. Her skal vi igen lave en parallel linje med den vi allerede har fået lavet herover. Det kan vi jo gøre ved den nye. Så det er jo lækkert den her, hvor man bare dejligt nemt kan trykke sådan der. Men det er ikke helt færdigt, for vi skal også have det punkt, der ligger heroppe, nemlig punkt D. Det gør jeg ved at først at lave en linje hernede. Og den jeg har lavet, kan vi trykke på en parallel linje her. Tryk på punkt B, og så tryk på den nye linje. Og få en linje, der krydser. Hvis vi så siger intersect, kan vi sætte det lige der, hvor de to nye krydser hinanden. Og så er vi endnu en gang videre, men vi skal faktisk ikke videre nu, fordi det var level 7, og jeg er færdig. Så det var det, og håber du nyder den. Yes, god weekend.